Ja, vi er nu kommet dertil, hvor formen på selve pizzaovnen faktisk er klar. Lige under der ligger der en pilatesbold, som kaldes gym ball, 75 cm diameter, pustet helt op, lagt ned i et hul på en stabil bræt med den er helt plan. Der kan man se, hvor sådan den stikker under der. Den er beklædt med film, for vi er sikre på, at det ikke går ind og laver ravage på selve bolden. Så er der lagt sådan et midlertidigt rør ind, der hvor skorstenen til sin tid skal være, for at der er et hul. Lige under er der noget bølgeplast, som er gaffet op for at forstærke. Der ligger to lag bølgeplast. Så er der lavet sådan en skabelon, som bliver indgangen i selve pizzaovnen. Ja, det er sådan set det. Herover har jeg så gjort blandekar klar. Der er cement klar. Jeg skal bruge lidt vand selvfølgelig, men så skal jeg have gang i den her. Det er perlite, som I får at se lidt senere, som er et mineralsk, vulkansk mineral. Vulkansk mineral. Det ser sådan her ud. Det er meget, meget let. Og det er jo fremkommet ved, at man har varmet det op til 1100 grader, og så popper det op til 20 gange dens oprindelige størrelse. Det her lille korn. Som sagt, det isolerer fantastisk, og det er derfor, vi bruger det. Og blandingsforholdet her til min indre skal er jo 5 dele perlite, 2 cement, 2 vand. Og det er helt almindelig cement. Så er det med de her. Og man kan få det her jo. Det bruges typisk i blomster. Så man kan få det på planteskoler og på nettet. Og søge på perlite. The Army Blues!
her, hvor vi skal have luften lukket ud af pilatesbolden, som er hernede. Og jeg har selvfølgelig vendt den sådan, så at jeg kan få ved ventilen. Så det kommer her. Det er spændende at se, om det holder. Jamen det er det. Som man kan se, så har den overlevet, den er blevet lidt fedtet, men det kan tørres af. Så man behøver altså ikke at ofre en pilatesbold på det, man har en udmærket redskab bagefter. Så bare bliver derinde, før det ikke får for meget vildt. Ja, for rødt, mand. Ja. Så er vi i gang med pizza nummer 2, som er noget mere vellykket. Og der er vi ude i selvfølgelig en kartoffel- og rosmarin-pizza med svampe. Helt enkelt. Det ser godt ud. Den har været inde i 3 minutter nu, og den skal nok have 2 minutter mere. Jamen, alt i alt. Pizzaovn. Sådan gør man. Sådan bruges den. Det var alt herfra. Håber, det har givet inspiration til andre, der kunne tænke sig. Det tager tid, der skal tænkes lidt, og man skal være omhyggelig. Men det kan sagtens lade sig gøre, og så har man et fantastisk lille miljø, man kan lave rundt om den ude i sin have. Vi siger tak for dig, Alimaj.